Hej og velkommen til. I denne video vil jeg gerne fortælle mere om, hvordan du anvender dashboards i Jira. Du trykker på Find Dashboards, og så indledningsvis vil jeg anbefale dig at prøve kræfter med Atlassians Default Dashboard, fordi den ofte er af forholdsvis god kvalitet, baseret på de data, du allerede har i Jira. I mit tilfælde, der ser det sådan her ud. Og i denne video vil jeg kort fortælle dig, hvordan du ændrer layout, hvordan du redigerer de her gadgets, som er data outputtet inden for de pågældende rammer her, og hvordan du konfigurerer dataen inden for hver gadget. I mit tilfælde vedrørende layout, der foretrækker jeg 3 kolonner, men du kan ændre det ved at trykke rediger, sige skift layout. Så 1 kolonne, 2, 3 eller 2 med ekstra plads i henholdsvis højre eller venstre stående kolonne. Personligt anbefaler jeg at nedbryde dataene fra venstre til højre, forstået på den måde, at første kolonne for mig foretrækker jeg at have et overordnet overblik over åbne sager, anden kolonne mere konkrete KPI'er, det kan også være personspecifikt, og så tredje kolonne mere opgavespecifikt, hvad der arbejdes på lige nu. Og lad os sige, at jeg egentlig gerne vil tilføje noget mere data. Jamen, så går jeg på rediger, og så siger jeg tilføj gadget. Igen er gadget de her rammer med forskellige data output. Og der er prædefineret 33 forskellige gadgets at tilføje. Så det kan både være tabel-specifikt, aktivitetsstrøm med forskellige kommentarer, cirkeldiagrammer, boblediagrammer, søjlediagrammer over for eksempel gennemsnitsalder, gennemsnitlige antal gange i status, igangsatte aktiviteter, roadmaps, kalender, nyligt oprettet diagram, oprettet versus løst chart. Du kan få en counter med antallet af resterende dage i sprintet, burn down chart osv. Jeg vil prøve at holde følgende eksempel simpelt, hvorved at jeg under mit gadget her over tildelt til mig, ønsker også at tilføje en tabel med 10 eksempler på aktiviteter, der overvåges. Så trykker jeg tilføj, så lad mig lige lukke vinduet. Automatisk kommer den over i venstrestående kolonne, og der skal jeg angive de oplysninger, jeg ønsker. Jeg skal konfigurere den pågældende gadget. Jeg ønsker som sagt 10 resultater. Jeg vil gerne holde fast i de anbefalede kolonner. Hvis der er anden data, jeg gerne vil tilføje, så kan jeg frit vælge det her. Og så vil jeg gerne have den til at opdatere hver 15. minut. Så siger jeg sådan set gem. Og så trækker jeg tabellen herover. Og der kan den godt drille lidt, så der skal man lige passe på med, at man ikke er for hurtig, som jeg var. Sådan der. Og grunden til, at jeg ønskede, at den opdaterede automatisk hver 15. minut, var fordi, at jeg også bruger mit dashboard på en tv-skærm. Det kalder Atlassian vis som vægtavle her. Klikker du på den, jamen så får du dit dashboard her i en unik URL, og så vil den automatisk efter hver 30 sekunder, så vil den skifte dashboard. Det vil du se her. Bum. Det er også muligt, nu lukker jeg lige for den igen, det er også muligt at ændre den konfiguration. Det trykker du her, konfigurer vægtavle diashow, og så ændrer du til 1 minut eller 10 sekunder, afhængig af dine ønsker. Men det er vigtigt at vide, at du kan tilføje, og du kan konfigurere hver enkelt gadget. Du kan vælge forskellige farver i hvordan den er fremhævet. Men du kan også vælge at konfigurere den her. Og igen, der er der unikke indstillinger afhængig af den data, du ønsker vist. I det her tilfælde, jamen, der vil jeg have et overblik over open issues. Men jeg kan også vælge bestemte filtre, jeg anvender. Jeg kan opsummere efter daglig basis, sige de seneste
30 dage. Så sige genindlæs hver 15 minut. Sådan der. Det var måske lige lovligt meget, så kan jeg så gå tilbage, konfigurere, siger vi ugentligt. Sådan der. Så det var en kort introduktion, hvordan du bruger dashboards i Jira. Hvis du bruger hjælp med dit konkrete dashboard, så tøv ikke med at tage fat i os. Det var det for nu. Tak for din tid. Ha' en god dag.